Opgave C. Bestemmelse af HI inde i laserens bølgelængde. Gennemgang af opstillingen. Vi havde en laser, som pegede ind i et gitter, som så spaltede laserstrålen i henholdsvis 0-orden, som går lige ud fra laserens vinkel, og så ud i første orden og anden orden osv. osv. Udregninger og måleresultater. Vi startede med at måle afstanden L, som er afstanden fra gitteret og hen til 0. orden. Derefter målte vi afstanden fra 0. orden ud til de forskellige ordener, som er afstand, som er S. I vores første udregning, tangens til theta 1, det er lige med invers tangens, hvor vi så har taget vores første S 14,5 divideret med L 228,5. Det får vi så til 3,63, som er vores vinkel. Vinkel 1. Bølgelængden til HENE-laseren. Vi skal udregne bølgelængden til HENE-laseren. Det gør vi ved følgende formel. Lambda er lige med D gange sinus til theta i n-te orden. D er gitterkonstanten, hvilket er 1 til 100, fordi at det er antallet af gitterspalter per millimeter. Det divideres med n, altså orden. Den første udregning har vi sagt, lambda er lige med en hundrededel ganget med sinus til 3,63 divideret i 1. Og bagefter det ganger vi med en million, da vi skal have det fra millimeter til nanometer, da det er det, man regner bølgelængder i. Bølgelængden burde egentlig være den samme, men grundet måleusikkerheder er den det ikke. Hydrogenspektret. Gennemgang af opstillingen. Vi har stillet et gitter op her i siden, så man så kunne kigge ind igennem ind på hydrogenlampen, og så kunne man se spaltningen af hydrogenspektrummet. Så man kunne se farverne på linealen her på målebåndet, og så kunne man se, hvor langt der var mellem de forskellige farver. Yes. Udregninger og måleresultater. Ligesom i forrige forsøg, skal vi først finde vinklen, og derefter bølgelængden af de forskellige spektre. Theta 1 er i dette tilfælde den blå, theta 2 er i dette tilfælde den grønne, og theta 3 er i dette tilfælde den røde. Som du kan se, har vi udregnet og fundet de forskellige vinkler herude til højre øverst, hvor i den blå giver den 15,115 og så videre, og i den grønne giver den 16,6, 3 og så videre, og i den røde giver den 23,1 og så videre. Derefter har vi sat den ned i den samme form som før, for at finde bølgelængden af de forskellige spektres farver. Og som vi kan se, har vi fået bølgelængden til den blå til at være 4,3 gange 10 opløst til 5. Og i den grønne har vi fået bølgelængden til at være 4,77 og så videre gange 10 opløst til 5. Og i den røde har vi fået den til at være 6,56 og så videre gange 10 i 5. Behandling af data og sammenligning af måleresultater. Dataerne, som vi har fået, passer nogenlunde overens med de reelle tal for hydrogens spektrum, farvespektrum. Dog kan der være nogle fejlkilder som længdemålinger, da vi ikke er helt præcise med de målinger, vi har lavet fra gitteret og hen til linealen, eller fra linealen og så ud til de forskellige farver. Thank you.